Hej og velkommen. Hej. Ja, jeg skulle bare lige være færdig. Nå, undskyld. Eller du er klar? Ja. Ja. Hej og velkommen til Spot On. Mit navn er Anders Lund Madsen, og i dag har vi besøg af dig, Jonathan Spang. Tak, Anders. Flot fyr. Tak fordi du vil komme. Mange tak, fordi jeg må komme. Det er Tillykke. en stor fornøjelse. Nå, jeg desværre kunne jeg jo ikke få lov at være med i dit talkshow på fjernsyn, men Nej. jeg er glad for at være her. Nettet er også flot. Nettet er fremtiden. Nettet, ja. Nu har jeg jo set din film. Ja. Det er meget hurtigt klaret. Det er Ja, ikke det store bagkatalog. Nej, det er en overskuelig opgave. Ja, det er det. Og det kan man sige heldigvis. Der fik jeg til at tænke på, har du nogensinde overvejet at tegne? Altså At tegne? Ja, slå dig på tegning ligesom din far. Gør det, slå det ind og sige, den der ting. Du tænker på Ib Spang Olsen. Ja, Ib Spang. Gamle Ibermand. Gamle Ibermand. Som kunne tegne. For fanden, det må jeg sige. Det må have været et spændende altså at have den Ja, han er ikke min far. Han er ikke din biologiske far. Nej. Muligvis, men det må have været spændende at vokse op i miljøet alligevel. Med Lasse og Martin der. Vi skal vi skal ud og stunte. Ja, men sandheden er, at jeg ikke er i familie med dem. Heller hverken... Spang. Der går vel ikke røg af en spang, uden der er en eller anden form. Nej, jeg kan ikke afvise, at vi er i familie langt ude. Okay, men ved du hvad, Jonathan? Du er snart biografaktuel i komedien Alle for en. Vi har plakaten hængende her. Ja. Du spiller sammen med Mik Øgendal. Mm-hmm. Der har vi ham. Han er sjov. Altså, han har jo skrevet filmen, spiller selv den altdominerende komiske hovedrolle sammen med Rasmus Bjerg. Mm-hmm. Nu sælger han jo langt flere billetter end dig. Ja. Vidste du, at Mik Øgendal faktisk blev nomineret til en Robert for bedste mandlige birolle for Blå Mænd? Det var jeg faktisk ikke klar over, nej. Det gjorde han. Ja, det gjorde han. Ja. Hvor har du din Robert stående? Eller hvad hedder den? Det er ikke en Robert, det er en Zulu Award, jo. Ja, hvor er den stående? Den står sammen med nogle flasker, faktisk. Ja, det er en rigtig spændende historie der, ikke? Der havde du ligesom chancen for lige så skinne lidt og sige, at jeg har fået en Zulu Awards, det er en publikumspris. Jamen, det har jeg også. Der vælger du at sige, ligesom, den står mellem nogle flasker. Det er rigtig godt solgt, det der. Nu Jamen, tror jeg, vi skal få det her program tilbage et øjeblik. Ja. Er det et sugemærke? Ja, nej, det er det ikke. Hvorhen? Der på halsen. Gud, det er udslet. Nu skal vi kigge på plakaten igen. Ja, jeg skal kigge på plakaten igen. Alle for en. Der er de sgu. Ja. Ikke? Så er det ret tydeligt at se, at hvis man vil grine, så er det fordi, man vil ind og se Mik Øgendal eller Rasmus Bjerg. Ja. Det er grinbiderne. Ja. Hvis man er pige og vil se på noget lækkert, så er det jo Lange. Ikke? Det er det, men hvad fanden er det, du skal hive ind? Ja, men altså... Det var, vi når det ikke nærmere, for jeg tror ikke, der findes noget svar på det spørgsmål. Det var, hvad vi havde i dag. Okay. Jonathan Spang Olsen, eller Spang. Jonathan, spot on.